Jeg har tænkt mig lige at tage lidt hen over den her video her, fordi der jo faktisk ikke er noget lyd på de her Pokémon Go-videoer, jeg laver. Ofte så flyver Team Rocket jo rundt ovenover dig, og dem har jeg valgt at battle mod lige her, som I ser. Og jeg har egentlig valgt at gå ind og vælge de tre, jeg tænker vil være de bedste Pokémons for mig at kæmpe med. Og det blev de her tre, og derfor går jeg i gang nu. Jeg kæmper mod Grunt, kan I se. Og først så kommer denne her, som jo er min udvikling af Eevee, og vi går ellers i gang, og jeg vil egentlig sige, at den klarer sig faktisk mega godt, som du kan se her, så giver hun egentlig rimelig hårdt gas. Hun tager det også selv lidt hårdt, men hun er egentlig rimelig sej til at kæmpe mod Grunts første Skunky, tror jeg det var, og så er hun jo lige ved at dø, men nu laver vi lige sådan et lille angreb her, som vi gør klar til, og det klarer hun også mega mega godt, sådan så hun faktisk dør i et hug, og så er det Grunts sidste, og det er det der stinkdyr ting, og de dræber mig med det samme, men så går jeg i krig her med min nye her, og den er mega cool, den har jeg været så heldig at få foræret af vores gode ven, som vi ofte går og spiller Pokémon med, og den klarer faktisk sagen rimelig godt her, og jeg tager så min sidste Pokémon, som faktisk er min go-to Lunatone, tror jeg nok den hedder, og hun er mega god, og hun klarer også ærterne her i sidste øjeblik, hvilket betyder, at jeg vinder! Yay! Hold da op, og jeg får lige noget gaver her. Ja, her er det som en 12. ud af 100 kampe mod Team Rocket, hvilket er super fedt. Og så får man jo altid denne her mulighed for at fange sådan en ekstra, når man får, jeg mener, det 5 eller 4 bolde. Det er 4 bolde, man får af de her hvide bolde. Det er sjældent, jeg er særlig god til at fange. Dem skal så lige siges. Men det lykkedes mig måske lige her. Lad os se, om det lykkedes. Fordi at det, jeg synes altid, det er svært. Men de her hvide bolde, det får man kun, når man har vundet i det her battle. Og det lykkedes mig så med. Og jeg har den i forvejen, men den var mega fed at få. Nu er det jo sådan, at der var mange af mine Pokémons, der faktisk døde, som I så her. Og så skal genopleve. Så det går jeg ind og gør. Det gør jeg altid med det samme. Fordi så er det gjort til, hvis jeg lige pludselig støder på en battle uventet. Så nu bliver de lige genoplevet fuldstændig helt og aldeles. Sådan så de er klar til næste battle. Og når jeg egentlig har gjort det, så er de jo bare klar. Så får de lov til at være i min Pokédex indtil næste gang. Nu vælger jeg lige at gå lidt rundt og kigge her. Om der lige skulle eventuelt være en Pokémon, jeg fik lyst til at fange. Og det var der sørme, vi snupper lige denne her, bare fordi vi kan. Så vi lige, om den bliver inde i Pokéballen, hvis vi er så heldige. Jeg håber det. Lad os nu se en gang. Jeps, det gjorde det. Super fedt, men tak fordi I så med på denne her Pokémon Go Battle mod Team Rocket. Husk at give mig et like og abonner også lige på kanalen.